Vi vil vise, hvordan man laver en makkerredning i turkajak. Min makker falder i vandet. Vend kajakken. Er du okay? Ja. Ja. Skub kajakken lidt over mod mig og svømme bagom, den kommer ind imellem bådene. Yes. Ræk mig på gejen, når du kommer til det. Yes, jeg har den. Øjeblik. Godt komme længere frem. Kat på fjerne side af dit eget cockpit og mit. Faste fod, inderste fod op i båden. Ja, og den anden fod op. Jeg tæller ned fra 3. På 3 lægger du hovedet tilbage og skubber rumpen op i båden. 3, 2, 1, nu. Super godt. Er du okay? Ja. Du får lige din bagage. Øjeblik. Jeg skal lige vende rigtigt. Det gjorde den allerede. Det gør den nu. Værsgo. Er du klar til ro? Ja. Godt. Så går vi videre.